Yeah, okay. Navnet vær FUN Doc, du kan ikke få nok. Hvis du gjorde, vil du gå i chok. Yeah. Du kan ikke få nok af mine games. Du tror, jeg er lidt lames. Men nej, det du tager fejl, ja. Yeah. Jeg er faktisk ret fame. Ej, det klipper vi ud. Okay, velkommen tilbage, gutter på dem. I er den anden fandok, og i dag, der spiller vi endnu et online game. Oh yeah, i dag, der spiller vi simpelthen Aliens. Get out! For det, vi gider ikke at have de der dumme aliens her. Så det her spil, det ser faktisk ret så fedt ud. Der er nogle forskellige aliens, jeg ved ikke helt, hvad det går ud på, om det er et puzzle eller... Det er også totalt ligegyldigt. Lad os bare spille. Okay, så der er nogle forskellige levels. Jeg tror ikke, vi kommer igennem dem alle sammen, men vi kan i hvert fald starte på det, og så bestemmer I, om jeg skal lave mere af det her ved at smide et like og en kommentar. Men lad os prøve at se, så hvad sker der? Vi har jorden, hvor der er helt fredeligt. Alle passer sig selv, og så lige pludselig, så kommer der flyvende til lærkner og skyder byen i stykker. Og så er der hot news. Hvorfor er det hot news? Hvorfor ikke breaking news? Hot news, er det på grund af, at, at kvinden er der, eller hvad? Så er det hot news. Okay, aliens, get out. Så måske det er også mod de her aliens. Det ser næsten sådan ud, så jeg har ham her manden hernede. Okay, nu nåede jeg ikke at se, hvad der stod. Har vi en granat launcher, eller hvad? Det ser sådan ud. Nej, det er ja. Det er... Aliens. Indvolde. I don't like alien indvolde. Det var faktisk virkelig skidt. Hvor mange har jeg? Okay, jeg har 12. Ser det ud som om. Ja, tak. Sådan der. Og så skal vi faktisk bare... Okay, jeg skal lige øve mig lidt, kan jeg godt mærke på det hele. Ja, sådan den der. Nej! Den går ikke engang i stykker. Okay, så skal vi herop. Lol. Det er sværere, end det ser ud. Ja, sådan der. Bum, hvad ved du? Sådan skal det gøres. Okay, du var... Slap af. Det var første forsøg. Ja, tak. Nu skal vi lige på plads. Ikke? Vi skal lige finde ud af. Vi skal lige teste lidt, ikke? Og se, hvor det fører os ind, det her. Så den der, kan man ikke springe i luften, åbenbart. Eller sådan en... Ja, det er også lige meget. Det ligner bare sådan en, man kan springe i luften, ikke? Okay, men de... Okay... Nu faldt de derned. Kan vi så bare gøre sådan her? Rød de begge to i luften? Nej. Ja, nu rød han i luften i hvert fald. Bam! Ja, tak. 3 stjerner. Sådan skal det gøres. Ja, tak. Nemt. Hashtag. Nemt. Ja, tak. Hvad er nu ham der? Er han sværere, eller hvad? Skal vi lige... Bup! Det så I ikke. Bup! Ja, tak. Første forsøg! Ja, tak! Okay, så har vi også noget her. Jeg tror, vi skal skyde den der afsted. Og så det, vi skal gøre, det er at skyde... Damn. Skyde den ind. Ej, det var da irriterende. Sådan der. Så får vi ham. Og så skal vi prøve igen. Tis! Sådan der. Den rører ned. Ej, der er også tid på. Dammit! Nej! Hvor mange har jeg tilbage? Jeg har 6 tilbage. Det er umuligt! Nej, sådan der. Nu er det muligt igen. Bam! Aliens! Get out! Ja, der er det også som styre. Show butch. Ja, tak. Okay, så den næste bane. Der har vi... Hvordan kan vi gøre det her med kortest mulig bump? Kortest? Få muligst bump. Hvordan kan vi gøre det her? Med ikke særlig mange bumper. Jeg skal lige lære at tale. Så kan vi spille igen. Okay. Vi skal måske bare trille den ned. 3, 2, 1. Og så springer den sådan åben. Og så skal vi skyde den der ind. Nu skal den selvfølgelig ikke ramme mig selv, vel? Det ville være lidt... Det ville ikke være særlig smart. Ej, hvor mange har jeg? Nej! Ja. Nej. Åh, jo. Åh, nå. Ja, tak. Sådan skal det gøres. Level 4. Kom, lige. Kun 2 stjerner. Virkelig, må jeg ikke få den tredje? Jeg vil gerne have en tredje. Hvorfor må jeg aldrig få 3 stjerner? Altid alle de andre. Jeg må aldrig. Måske det er, fordi jeg er for dårlig til det. Men der er kun én ting, som gør os bedre. Og det er at dræbe nogle aliens. Som min mor altid sagde. Har hun aldrig sagt. Men det kunne være meget sjovt. Hvorfor dør du? Hvorfor splatter du ikke ud? Og hvorfor hænger de overhovedet i kæder? De der aliens. De er lige kommet ned fra en flyvende tallerken. Så aliens, nu skal I lige op og hænge i nogle kæder med noget dynamit. Altså, what? Det giver jo ikke nogen mening. Nej! Man kan sikkert godt springe sig selv i luften. Og det kommer jeg sikkert også til på et eller andet tidspunkt. Boom! Prøv lige at se det.
Så sidder han fast. Hvorfor sidder du der fast deroppe? Altså, kunne det være mere urimeligt? Kunne det det? Sådan. Au. Slog den mig lige, den der. Prøv lige at se. 3, 2, 1. Nej, hvad? 3, 2, 1. Nej, hvad? 3, 2, 1. Ja, tak. Dø, din dumme alien. 2 stjerner virkelig igen. Jeg vil have tre stjerner, man. Dammit. Hvad er det der? Er det noget, jeg skal ramme? Hvis du kunne ramme... Ej, hvor dårligt, hvorfor kan du ikke ramme? Shut up. Sig stille, mand. Gider ikke sådan noget. Du skal ikke mobbe mig her. Gider ikke sådan noget, hvad? 15, vi har 15 tilbage. Jeg har ikke ramt det en eneste gang. Jeg skal lidt mere fart på. Sådan der. Nu har vi den. Nej. Nu har vi den. Det var da tæt på. Det må... Hvorfor? Det er bare sådan noget... Altså, det er mikrobevægelser, jeg laver her. Sådan. Bum. Væk med dem. Væk med dem. Det, så skal jeg selvfølgelig lige ramme ned i igen, ikke? Og jeg har kun 9 forsøg til. Yeah. Sådan, ja. Første forsøg. Yeah. Og en gang til. Du ved, hvad jeg vil sige. Ja, tak. Okay, kun en stjerne. Vi leger, jeg fik 3. Jeg vil gerne have 3, faktisk. Ja, jeg får 3. Der, den ved jeg, hvordan jeg skal gøre. Det var lort. Det kan jeg godt se. Yeah. Det er selvfølgelig... Det er lidt ærgerligt. Den der, død, og derop. Prøv lige at se. Jeg gør det godt. Men hvordan i alverden? Der! Nej. Der! Nej. Okay, vi skal gøre det på et bestemt tidspunkt. Lige nu. Damn, boy! Sådan. Okay, 2 stjerner. Det er også i orden. Vale. Dalle, lad os køre videre her og sige, vi har 22 forsøg. Scoren går ned, så vi skal skynde os lidt her. Okay, vi fik en. Vi kan også lige skyde den over der. Ej, den hvad? Hvorfor sprang? Når den ramte, den ramte kanten. No! Please! Blablabla. Kom nu. Ej, hvor var det skidt. Ej, det er fint. Det er godt. Men vi vil gerne lige have ham derovre. Han er min nemesis. Hvorfor? Ej, så ram. Hvordan er det muligt? Jeg ville ikke engang kunne det der, hvis jeg prøvede på det, man. Prøv igen. Ej, ham der, han er irriterende. Ja, tak. Klap i. Han larmede. Så derfor så skulle han springes i luften. Okay, kan vi ikke lige... Dammit, man! Hvordan skal jeg nogensinde dræbe dem der? Jeg har kun 7 tilbage. Jeg tror, vi må have en restarter på den her. Ej, der var en. Og ham der. Ja! Vi har 5 tilbage. Jeg tror, vi kan gøre det her. Det var nok det mest kiksede, jeg nogensinde har gjort. Men okay. Lad os bare køre videre. Okay, hvad sker der her? Hvad vil den have? Jeg kan dog nok ramme noget, som står stille. Og nu vil den have, at jeg skal gøre det. Og det er sådan, man gør. Sådan. Ja tak, mester. Skal vi også lige gøre det med den allersidste? Nej, virkelig? Virkelig? Man, jeg havde ellers kalkuleret der det hele. Så bliver det den sidste, jeg kan ramme. Vi laver trickshot. 3, 2... Nej, jeg tror ikke, han kan skyde bagud. Nej, det kan han ikke. Det er lidt tis. Hvorfor rammer jeg den der? Okay, nu kan jeg godt. Boom! Igen! den er for hekset. Sådan der, nu er den der. Ja. Yeah, buddy! Okay. 2 stjerner, jeg ville selv have givet mig 3, hvis jeg skulle evaluere mig selv. Og de bedrifter, som jeg nu har opnået her. Men okay, fair nok. Jeg kan tage det. Jeg kan tage kritikken. Det er også... Det er svært at imponere alle. Oh my god, jeg hader de der blå mennesker der. De larmer. Så derfor, så skal de springes i luften. Det er ikke mennesker. Det er aliens. Trickshot! Dammit. Trickshot! Nej! Virkelig, jeg havde den der. Okay, hvordan skal vi gøre det her? Den der, nu er den der. Nej! Nu er den der. Yeah, buddy. 2 stjerner igen. Den nægter bare. Giv mig 3. Hvad er dit problem? Was ist der du problemowitsch?
Nå, okay. Men fair nok. Jamen, så kører vi da bare videre. What? Nå, okay, man skal bare ramme. Man skal simpelthen bare ramme den der dynamit, så springer den i luften. Hvad? Amen. Hvordan, hvor hurtigt går de der 3 sekunder lige? Ja, fandme, det går 3 sekunder. Ah. Kunne godt gå hurtigere. Sådan der. Hvor er den hen? Hvor er den ned igen? Oh, den ser vi ikke igen. Åh, hvor meget har vi tilbage? 10. Okay, og vi har... Ej, jo, vi fik ham alligevel. Nej, så rammer jeg forkert. Så rammer jeg forkert igen. Giv mig 3. Stjerner, giv mig nu 3. Giv mig nu 3. Så får jeg 1. 1. Lort. Man. Okay. Hvad? Umuligt. Jeg kalder quit. Gider ikke mere. Det var muligt. Muligt. Ah, man skal bare gøre sådan her. Det var ikke ligesom, man skulle gøre. Ah. Man skal nok have dem alle sammen. Tis! Sådan der. Sådan der. Yeah, buddy. Yeah. Damn. Ej, kom nu. Hvad? Hvorfor? Jeg har kun 13 tilbage. Det er mit ulykkestal. Mm. Jeg kan ikke. Okay, stille og roligt. 3, 2, 1. Ja, tak. Okay, men hvordan i alverden får vi dem der? Gør vi sådan her? Yeah. Altså, det var ikke godt nok. Nej, vi har 7 tilbage. Og jeg bliver ved med... Det er anden gang, der sker. Hvordan er det muligt? Hvis der stod 2 køer på en mark, så ville den ene sige, hvordan er det? Og så ville den anden sige, muligt! Det cutter vi lige ud, ikke? Åh, sådan, mand. Vi klarer det alligevel. Ja, tak. 1 stjerne. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad for en stjerne I, eller hvad for, hvor mange stjerner I vil have givet mig. Hvis I skriver minus 3, jamen, så bliver jeg ikke glad. Og hvis I skriver 3 eller over, så bliver jeg rigtig glad. Fordi jeg havde selv givet mig over 3 stjerner her. Det er bare sådan, ja. Det er logisk for mig. Rød den ned? Dør den så? Det tror jeg. Kan vi ikke lige få den der dynamit? Nej, det, nej. Så skal vi ind her, tænker jeg. Og så skal vi også lige ramme dynamit. Hvordan kan du ikke... Okay, det virker da meget fint. Det virker meget fint, og du virker meget fint. 3 stjerner. 3. Nå, den er grøn! Så får jeg vel 3 stjerner? Det er 6. Så 3 stjerner. Sådan. Okay. Okay. I er da godt beskyttet der mellem de der nuclear... spanden, hvad vil jeg sige? Tønder. Hvordan skal vi gøre det her på bedst mulig måde? Vi skal bare igennem der. Ja, ja. Og så igennem igen. Så skubber den der. Du skal gøre det lidt hurtigere. Ja, ja. Bum. Igen. Hup. Kom nu. Du skal være hurtig, din knaller. Sådan der. Nej, nu er jeg på gul. Er det så kun 2 stjerner? Og så rød 1. Jeg hader, når jeg har ret. Men jeg elsker det også alligevel. Så er det sådan... Jeg er lidt ambivalent. Vi skal herop. Hvorfor, hvorfor har du ikke en bedre ryg? Som kan, så du, altså, du kunne også bare vende dig om. Kan jeg vende mig om? Jeg kan ikke vende mig om. Dang it. Okay, du skal ryge ned. Du er død. Hold da op. Var der bare... Nej, så rammer den kæden. Men jeg fik 2 der. Okay, hvordan i alverden kommer vi... Vi skal lige passe på kæden. Og så skyder vi. Du er nede. Okay. Hvordan i alverden får vi ham her? Hvorfor? Det synes jeg ikke er sødt. hvad nu hvis vi skyder den ind der? Mm-hmm. 2. Mm. Derop. Okay. Nej, hvad? Hvordan kan du ikke? What? Okay, vent lige lidt. Jeg føler lidt, at vi skal have en restart på den her. Så den der ved vi, hvordan man gør. Og så skal vi have den her, så dør du. Hvorfor dræbte jeg ikke begge 2 nu? Det irriterer mig lidt faktisk. Nu dør du. Og den der kæde der. Ej, hvor jeg hader den. Du død. Yeah. Hvorfor dør den anden ikke? Den var sygt tæt på, mand. Ja, så rører du ned. Okay. 3 stjerner.
3 stjerner. Nemt. Ja, tak. Ja, tak. Okay, hvad sker der så her? Så kører vi videre her. Ham der skal lige ned først. Så skal vi lige have... hvor blev den af? Den røg ud i rummet. Okay, det er også i orden. Sådan der. I begynder at græde. Må I også godt. Og så skal vi lige have dem der. Og så skal vi selvfølgelig lige over her. Og begge to. Nemt. Ja, tak. 3 stjerner. Direkte ned i min lomme. Okay, hvad sker der så her? Så har vi dem her. Prøv lige at se. Gal mand, det er jo sådan en... en trampolin eller hvad? Bum, bum, bum. Død. Så skal vi bare lidt længere ned. Nej. Lidt længere op. Åh nej. Okay, man kan... ja, man kan ikke selv dø. Hvor hvad den skal jeg ramme, mand? Ja, hvordan kommer jeg derop? Den var spøjs. Det var den der. Bevares. Der måske. Men det er lort. Der. Hvordan kommer vi... Nå, okay. Hvis man rammer lige der i hjørnet. Lige her i hjørnet. Ja, ja. Ja, ja. Tis! Restart. Lige her i hjørnet, du. Så rører den derop. Prøv lige at se, hvor det er et mesterskud. Det er et første forsøg endda. Første forsøg. Næsten. Tæt på. Første-agtigt. Nemt. 3 stjerner. Jo, tak. Okay. Her, der har vi... der kan jeg mærke, at den bliver svær. Nemt. Så den der også... Der, gør vi, der skal vi bare lige få den til at sidde fast her. Boom! Væk med dig. Ned i hullet. Og så... Up! Bare en Gangnam Style. Og... Lige herhen. Nej, nej! Igen. Den er stadig grøn. Det betyder... 3 stjerner! Ja, tak. Okay. Vi har 18 skud. Og... Hvor skal det første være? Vi skal have dem her herned, tænker jeg. Måske. Jeg ved det ikke. Vi kunne også bare dræbe den, ja. Nå, de kan ikke komme derned. Nej! Lort! Okay. Vi har råd til at miste en, tror jeg. Og så skal vi... Åh nej, så skal vi ned der. Nu har vi mistet 2. Nej, for nu kan vi ikke. Pølsemad. Det kan vi ikke. Umuligt! Jeg kalder hacks. Vi siger genstart her. Jeg tror, vi skal over her. Ja, ja. Nå. Huh? What? Nå. Ja, ja. Okay. Det kan den ikke. Og vi kører bare direkte ned her. Ja. Yeah. Det var da sådan, man skulle gøre. Så jeg vil meget gerne have 3 stjerner i den her. Så det, vi skal gøre, det er bare, at vi skal skyde over den der gnome der. Okay. Okay, ja, altså, eller sådan kunne man også gøre. What? Jeg forstod hat af, hvad der lige skete der. Hold da op, mand. Det var dog crazy. Men nu har vi så også dræbt den næsten med alle sammen. Så skal vi bare lige have den der. Nej. Good ding it. Den der kan vi lige tage. Og så... Nu skal den være der. Den skal være der. Ja, tak. Nej, den er gul. Du, hvis ikke jeg får 3. No. Whatever. Jeg er også ligeglad. Jeg er totalt... Det er ligegyldigt. Jeg er totalt ligeglad, mand. Lad os lige få en... man! Hvordan vil du have, jeg skal gøre det her, hva? Hva? Ja, det tænkte jeg nok, det havde du ikke noget svar på. Vi skal jo ikke derop, vi skal derop, ja. Og så er også lige den sidste. Der skal vi hele vejen der. Okay, jeg tror lige, vi prøver en gang til, for det er det, du har lort. Okay, så den der. Og den der igen. Nej, vent, hvad? Helt ærligt, kom nu. Hvad? Okay, vi fik det i hvert fald nogen. det går ikke så godt. Så den der, der. Og den. Hvordan kan du ikke dø? Damn, det er svært det her. Fordi den rykker sig sådan der. Det var 1. Det var 2. Og så skal vi have den der. Så tror jeg, man skal skyde herover. 3 stjerner. 3 stjerner. Ja tak, sådan skal det gøres. Nemt, siger jeg bare. Her, der skal vi skyde på ham der, så den der røg derover. Han rører selvfølgelig ned. Stakkels alien. Det kan han selvfølgelig ikke gøre for. Så skal vi lige skyde ham. Det skulle vi nok have ventet med, faktisk.
Fordi så kunne vi have fået dem alle sammen. I stedet for, jeg tror lidt, at vi har et problem nu. Hvorfor er det, han skal derover? Ham kan vi jo ikke få. Hvad? Ej, se nu der. Nej, nu lukker du Damn! Det var nederen. Okay, vi må lige prøve igen. Så vi rammer der, du rører derover, du dør. Godt nok. Og så skal du ned. Men du skal ikke med. Nej. Men nej. Das ist nicht gut. Vi fik dem begge, men nu mangler vi en. Jo! Og på grøn, så det vil sige 3 stjerner. Ja tak, mand. Hvor er det vigtigt. Super nemt. Ej, får vi den ikke begge, bare fordi den... Hvad? Okay, så tager vi ikke dem. Dem venter vi lidt med. Men vi kan tage dem der. Sådan der. Du død. Du død. Og I to, I dør nu. Nej, vent, hvad? Sådan der i hvert fald. Og så skal vi bare videre. Nej! Kom nu videre. Ja, op der. Så den rammer. De rører ned. Ah, måske jeg skulle have gjort det til at starte med. Jeg tror ikke, jeg kan få 3 stjerner på den her. Med mindre. Nej, slet ikke nu. Damn! Det er lort. Hvad? Okay, man. De er de svære deroppe. En er død. Anden er død nu. Okay, så kun 2 stjerner den her gang. Det er jo lidt noget øv, men det er okay, det er okay. Jeg har fået nok 3 stjerner til at vide, hvor god jeg egentlig er. Okay, her, der skal vi køre den. Nej, køre den. Hvad? Jeg hader, når det går dårligt i starten. Sådan der, ja, nu går det bedre. Men nu er du lukket. Ah, så det kan vi ikke. Så først så skal vi have... den derop, tænker jeg. Nej. Jo, for det så blev den der ramt. Og nu kan vi skyde den ned i her. Ej, kan du ikke lige dræbe dem begge? Sådan der. Og nu kan vi ramme den her. Please, dræbe dem begge. Man! That sucks. Og så rammer vi der forbi. Vi rammer op der. Så du rører derhen, og så skal vi ramme. Nej. Derop. Ah, kom nu. Ja, 2-1. Bum. Ja, du er død. Super. Prøv lige igen. Damn! Det er svært. Okay, og så ruer du derned. Du skal ikke have tynde noget på dig, mand. Er du rigtig klog? Sådan der. Ja, tak. Nemt. 2 stjerner. Jeg tager det. Det er faktisk ret svært at få 3 stjerner alligevel. Man skal, ellers så skal man i hvert fald prøve banen. Nogle par gange. Det synes jeg ikke lige. No. Okay, så jeg tror lige, at jeg klikkede på noget andet, så derfor så genstartede levelen lige. Men okay, det er også sjovt. Vi havde brug for en fresh start, så det gør natter for mig, vil jeg lige hilse at sige. Sådan der. Hvad? Nå, vi kan bare gøre... Hvorfor gør vi ikke sådan, okay, det finder magi, vi siger genstart, og så gør vi sådan her på den her måde. Bum, død. Så siger vi, bum. Ah. Bum. Hvordan? Nej. Der måske. Død, ja. Og så skal vi også lige have ham der. 2-1. Bum. Død. Og så ham der. Han ser lidt svært ud. Nå, der kører vi oppefra og ned. Ja. Nej. Jo. Ja. Og så skal vi også lige have ham der. Det er lidt lort. Det er også lidt lort. Vi har ikke særlig mange tilbage. Jo, sådan der. Okay, vi får nok kun 1 stjerne for det her. For det var ret lort. Men okay. Så har vi den her level 25. Der skal de alle sammen. Det kan jeg gøre bedre. Der skal de alle sammen derned. Det kan jeg gøre bedre. Det kan jeg altså. Sådan der. Der var den da. Du skal derned. Jo, buddy. Og du skal derned. Nej, lad nu være. Og du skal... Det kan du ikke. Nu skal du ikke op... Nå, jeg forstår. Okay. Jo. Bevares. Det... Ja. Nej, det er rigtigt nok. Nej! Vi har et sko... Dammit! Lort! Okay, nu skal vi bare lige have den sidste, og så tror jeg, altså, vi er good to go. Hvis jeg også lige kunne få den sidste, selvfølgelig. Og... Ja, tak! Sådan skal det gøre. Sådan skal det gøres. Level 25. Og det var simpelthen det. Aliens, get out! Ja, tak. Okay. Men hvis du godt kunne lide den her video, så må du meget gerne smide et kæmpe fedt like. Det vil jeg sætte virkelig stor pris på. Og så er der gerne at gøre end at sige tusind tak, fordi du har set med. Må du have en fantastisk dag. Jeg håber, vi ses. Hej hej.